Jeg er ked af at sige det, men Nissan Ariya er ikke en bil til dig, der er højere end 1,80. Jeg er 1,86, og jeg er simpelthen nødt til at have gardinet åben i panorama, soltaget, panoramaglastaget, for at kan sidde her sådan nogenlunde behageligt. Så hvis du er højere end gennemsnittet, og dem er vi jo da en del af her i landet, så skal du altså lige tjekke, om du kan være ordentlig i en Nissan Ariya, inden du skriver under på slutsedlen. I en video, som vi præsenterer i samarbejde med Drive Clever. Her undgår du dyre regninger, når bilen skal på værksted. Din bil bliver serviceret og repareret fuldstændig, som du gerne vil have det, for et fast beløb om måneden. Se mere på driveclever.dk, eller klik på linket i beskrivelsen til videoen her. Og jeg er også lige for sjovt ind at se, hvad skal jeg egentlig give, hvis jeg nu skal have den her Nissan Ariya serviceret og repareret hos Drive Clever. 220 kroner om måneden i en såkaldt premium-aftale hos Drive Clever. Det er ikke så galt. Og den, jeg har lånt til test, er topvarianten. Den har forhjulstræk. Den fås også med firehjulstræk. Men den, jeg har lånt, det er altså den variant med forhjulstræk. Evolve hedder den, og den er spækket med alt det udstyr, Nissan kan tilbyde. Jeg tror faktisk kun, der er en 2-3 ekstra ting, du sådan kan vælge ud over det andre fælge. Det er nogle andre sæder, og så selvfølgelig en anden lakering. Ellers så kan du ikke vælge mere til den her Evolve. Men det, der er vigtigt, det er egentlig ikke, om du vælger udstyrsvariant, fordi du er mere end godt kørende, hvis du vælger den med knap så meget udstyr, så du kan sagtens spare de her 40-50.000 kroner og være lige så godt kørende i dagligdagen. Det, der er vigtigt, det er, at du vælger den med det store batteri, den med 87 kWh, fordi den giver dig en markant længere rækkevidde end den med den lille batteripakke. Det vender jeg tilbage til. Desværre må den kun have 750 kilo på anhængertrækket. Jeg synes, det er ærgerligt, at Renaults ingeniør Renault har jo udviklet platformen til den her Ariya. Blandt andet til Megane E-Tech. Selvfølgelig med Nissans ingeniører kiggende over skulderen til lige og finjustere tingene. Men altså 750 kilo, det er bare ikke godt nok. Altså, der er jo andre biler i det her segment, som må have noget mere på trækkrogen, 1600 kilo for eksempel til Kia EV6. Men skal du have mere på den her, så er du nødt til at tage den firehjulstrukne. Den må trods alt have 1500 kilo på anhængertrækket. Til gengæld har den et bagagerum, der klarer 468 liter, og det er egentlig meget godt i en crossover af den her størrelse. Den har ikke nogen trunk ude foran, som for eksempel Ford Mustang Mach-E, og det har den ikke, fordi det blandt andet er derude varmepumpen, den ligger og hygger sig i den her Nissan Ariya. Så ladekabler, beskidte gummistøvler og hvad du ellers ville have puttet ud i en trunk, det er du nødt til at have plads til om i bagagerummet, men det kan også sagtens være der. Og der hvor Nissan Ariya den sådan for alvor har sin styrke i hele det her elbils univers, som jeg ser det, det er at den som standard kan AC-lade med 22 kW. Og det betyder på almindelig dansk, at den lader dobbelt så hurtigt som stort set alle de andre elbiler, når du skal lade på en af de her små ladestander, som der jo er rigtig mange af rundt omkring ved arbejdspladser og offentlige institutioner og alt sådan noget. Og det betyder, at du lader dobbelt så hurtigt som alle de andre. Den her, med den her store batteripakke, den tager små 4 timer at lade fra 0 til 100%. Og når den så skal lynlade på nogle af de mange lynladere, som vi har rundt omkring, så skulle inputtet gerne pike ved 130 kW. Og jeg var lige forbi en EON 150 kW lynlader i Ringsted her tidligere i dag for at se, hvor meget jeg sådan kunne hive ind i den. Og der pikkede den altså for mig ved 118 kW. Og det tænker jeg, det er et eller andet sted i orden. Nå, men så tænker jeg også, måske det er en lille smule fesen, fordi der jo er rigtig mange andre elbiler, som kan sluge en 150-170 kW. Den her, det er altså kun 130 og i praksis for mig i hvert fald i dag 118. Og 10-80%, som rigtig mange jo går op i, klarer den på 36 minutter på den her 150 kW EON lynlader. Og det tænker jeg også et eller andet sted er udmærket. 36 minutter, ja, det er okay. Og så er det jo lige, som jeg tidligere var inde på, skal du vælge en Nissan Ariya med den store batteripakke på 87 kWh, eller skal du nøjes med den lille, som klarer 63 kWh? Og jeg vil til hver en tid vælge den her. Jeg ved godt, at den er noget dyrere, men jeg tænker bare sådan på det rækkeviddemæssige.
der er det altså den her, du skal snuppe, fordi på papiret, der klarer den 520-530 km. Og det kan den selvfølgelig ikke i praksis, det er klart, det er der jo ingen, der kan. Der er ikke nogen elbiler, der kan køre det, som producenten siger. Det svarer jo til de gamle NEDC eller NECD-målinger, eller hvad de hedder, inden vi fik WLTP, ikke? De var pyntet pænt meget, de her rækkeviddetal, og sådan er det også med alle de her elbiler. Men tilbage til det, jeg egentlig var ved at sige, inden jeg lige kom ud af den her tangent, det er, at den her med de 87 kWh, jamen den er jo som sagt opgivet til de her 520-30 km, og den klarer i praksis over 400 km. Jeg kunne køre hjemme fra mig selv, jeg bor lidt sydøst fra Esbjerg, og til København på motorvej langt, langt det meste af tiden. Lidt ned en gang imellem og lidt op en gang imellem, sådan for lige at overhale og sådan noget. Jeg kører fuldstændig, som man ville gøre i en fossilbil i gamle dage. Jeg overholder så vidt muligt hastighederne, men en gang imellem, der giver jeg den lige lidt havre, fordi det synes jeg, det skal man gøre. Men det korte og lange er, at da jeg kom til København, så havde jeg stadig godt med strøm på batteriet. Jeg havde over 20% og en estimeret rækkevidde på 87 km. Det synes jeg altså er godkendt. Mere end godkendt. Og lige præcis her tror jeg også, at Aria har en rigtig god styrke i, at den er en super god bil til langturskørsel. Altså som sådan en pendlerbil, i hvert fald med den her batteripakke. Dels fordi, at den kan køre så langt på en opladning, men også fordi, at den er virkelig super komfortabel at sidde i. Der er en god sædekomfort, hvis man lige husker, at hvis man har højden med sig, at man lige åbner for glastaget her, eller for gardinet i glastaget, så man rent faktisk kan være her i højden. Men isoleret set, så er den super lækker på langfart. Jeg synes, det er også en lille smule overraskende, at der ikke er den store forskel rent forbrugsmæssigt, om jeg kører småture i byen, eller om jeg kører på langfart. 23,1 kWh per 100 km har jeg holdt den på langfart, altså på turen til København. Og hvis jeg kører helt almindelig bykørsel, så ligger den et sted mellem 20 og 22 kWh per 100 km. Jeg synes også, den har masser af kørekomfort. Altså, den kører sådan meget blød og smooth. Smooth. Altså, forestil dig, at du drikker en milkshake. Jeg ved ikke, om du gør, men hvis du nu gør, så kender du godt det der med, at du får den, og du tænker, åh, den er lækker, den her shake. Du suger. Der kommer ikke rigtig noget ud. Du lader den lige stå nogle minutter, så gør du det igen. Og så går det hele meget mere smooth og gelente. Sådan skal du også have det i en Nissan Ariya. Det er i hvert fald sådan, jeg har det, fordi det går meget gelente, når jeg kører i den. Den er rolig, den er behagelig at køre på de her lange ture i. Den adaptive fartpilot, den virker rigtig godt. Den automatiske styring, 3 trin, det virker også nogenlunde godt. Og så har den skiltegenkendelse, som virker nogle gange. Altså, hvis jeg kører ud på landevejen, så kan den ikke finde ud af, om den skal køre 50 eller 60, 80 eller hvad den nu skal køre. Men hvis jeg kører på motorvej og bruger den her skiltegenkendelse, så kan den sagtens finde ud af, at det skal være 110, 120 eller 130. Det er sådan lidt underligt, men den virker i hvert fald fint på motorvejen. Jeg kunne lige godt lære noget af for eksempel Polestar og Volkswagen, for de kan finde ud af det her med den automatiske skiltegenkendelse. Og apropos Polestar, så er de jo også rigtig gode til det her med rekuperering, eller hvad det hedder, altså det her med e-pedal, som bilen her også har. Altså Nissan var jo nogle af de første med det her e-pedal, hvor du kan køre bilen stort set uden at røre bremsen. Det virker ikke så godt i den her, som det gør hos for eksempel Polestar. Altså når jeg kommer kørende, som jeg gør nu, lige omkring 50 km i timen, og så slipper jeg. Jeg er ikke så hurtigt nede på 0, som jeg for eksempel er, når jeg kører Polestar, men det virker sådan nogenlunde i den her, men altså ikke lige så godt, som det gør hos Polestar. Og så har den en anden ting, som jeg bliver helt tosset i hovedet, når jeg aktiverer, og det er det her bagspejl, som er sådan en LCD-kameraløsning, hvor den filmer bagud, der sidder et kamera ude bagi, som filmer, at der er noget bag mig. Jeg synes, det er forvirrende, det er ikke lige så rart, som når det bare er et helt almindeligt bagspejl. Og kan jeg også se mig selv. Det kan jeg bedre lide. Og så har den Matrix-lys, som virker rigtig godt. Altså, det virker næsten for godt nogle gange. Jeg synes, den lyser rigtig meget op. Og det vil sige, når jeg kommer kørende hen imod de her store vejskilte, som står nogle steder, så bliver jeg sådan næsten blændet.
Og den har også automatisk op- og nedblanding. Det kunne godt virke lidt bedre nogle gange. En gang imellem, der får jeg lige lyset, altså bliver blændet af modkørende, fordi de mener, at jeg har højt lys på. Men overordnet set, så synes jeg, det virker udmærket. Og når det så kommer til kabinen, som jo... Ja, undskyld, jeg sidder sådan lidt akavet, men jeg kan ikke være her ellers. Når det kommer til kabinen, så synes jeg, at Nissan virkelig har ramt noget, som bare er top. Klasse. Altså det her med Alcantara-læder, som jeg ved ikke, om det er i alle versioner, men det er i hvert fald i den her Evolve Top-version. Og så har den en super lækker instrumentering og en infotainment-skærm, som går ud i et, og det kan jeg rigtig godt lide. Den er selvfølgelig 100% digital, den her instrumentering. Og i infotainment-delen, der har man så valgt sit eget styresystem fra Nissan side. Det forstår jeg ikke helt. Nu skal jeg se, om jeg kan finde den engang. Alexa, som det hedder, det virker så ikke her i landet ordentligt, men det er... båret op på noget, man selv har udviklet. Og der forstår jeg ikke, hvorfor man ikke har gjort ligesom Renault, som jo har udviklet den her platform og brugt det Google-baserede styresystem, som virker super godt. Det kunne Nissan også have gjort, men lad det nu ligge en gang. Og så har den en midterkonsol, som kan køres frem og tilbage ved at trykke på en knap. Det forstår jeg ikke, hvorfor man har valgt. Altså en midterkonsol, den skal jo bare sidde der, hvor den nogle gange sidder, ikke? Og så er den fladbundet, både foran og bagi, og kommer om til bagsædet lige om lidt. Men herom foran, der tænker man, wow, det er lækkert med alt det her plads, sådan lige i første omgang i hvert fald. Men i praksis, der kan det faktisk godt blive en farlig situation. Uden at jeg sådan skal gøre drama ud af det, så var jeg forleden aften op og hente min bonusdatter. Hun var ude, jamen hun var henne hos sin kæreste, ikke? Altså, de er jo kærester i den alder, når man er 14 år, men gode venner. Og hun havde en vandflaske med, og den lå i bunden, som hun altid gør, ligger den i bunden, det er jo fair nok. Og lige pludselig, så var den her vandflaske trillet over mod mig. Jeg når at se den, men tænk, hvis jeg nu ikke lige er opmærksom på det, og den så triller ind under speeder og bremser. Og hvis jeg så lige pludselig skal lave en hurtig opbremsning, og den her vandflaske der ligger dernede. Det gjorde den så ikke, jeg nåede at fjerne den, men alligevel. Og så kan jeg rigtig godt lide det, man har lavet her i det her, det er ikke et træ, men det er sådan et panel, hvor man har lavet betjening af klimaanlægget, hvor der er lys i knapperne. Eller knapper er det jo ikke, det er sådan nogle haptiske knapper, som man kan trykke på. Og det synes jeg, virker rigtig godt. Det jeg kan godt lide den her måde, man har gjort det på. Nu skal jeg lige have dæmpet den her en gang. Når det kommer til rattet, så er det er et lækkert rat. Jeg holder godt ved det, når jeg sidder med det. Det kan selvfølgelig justeres op og ned og ind og ud og alt det der. Men ved du hvad? Der er ulækkert. Direkte ulækkert. Det er, at det her og det her, det er højglans. Sådan noget pianolak. Og når du skal sidde og trykke på det her, du skal skrue op og ned på musikken, når du skal skrue frem og tilbage i de musiknumre, du nu gerne vil høre ved Spotify, eller hvor du nu har abonnement, så bliver der lynhurtigt fedtede fingre på det her panel. Altså, det er så ulækkert, synes jeg. Altså, jeg vasker tit mine hænder, og jeg bruger håndsprit stadigvæk, som man jo skulle under coronaen. Det er så blevet en fast del af mig at gøre. Men stadigvæk, der kommer fedtede fingre i løbet af få minutter, når jeg sidder bag rattet den her. Jeg synes, det er klamt. Og når det så kommer til bagsædekomforten, så er der rent pladsmæssigt fin plads til knæene, når jeg sidder bag en fører på min egen højde, 186 cm, men jeg har ikke nogen lårstøtte. Det vil sige, at jeg bliver træt efter få minutter af at sidde som bagsædepassager i den her, fordi mine ben de begynder at blive urolige. Og et andet sted, hvor der heller ikke er rigtig god plads, det er heroppe i loftshøjden. Så Nissan Ariya er altså ikke verdens bedste til voksne mennesker. På bagsædet i hvert fald. Og så, som jeg tidligere har været inde på, heller ikke hvis du er højere end gennemsnittet på forsædet. Det er jeg ked af at sige. Og det var, hvad jeg havde valgt at sætte fokus på i den her film om Nissan Ariya. Jeg håber, du kan lide videoen. Hvis du kan, så giv den et like. Du må også meget gerne dele videoen, kommentere den, bare du gør et eller andet. Det hjælper os nemlig rigtig meget i det store spil. Tak fordi du kiggede med.